яриад байгаа юм бэ? Чи галзуурсан юм уу? Шөнө юм л хөө. Би угаасаа галзуурсан шүү. Benig med godt dår, efter så dårligt Batteri kussen gift ned med godt dår Sinket ret dår, tak med kussen Og skjol tog det en dimlig dag gå Pine på the time, vinket så tro Time din to the tune sat tro Word fin to the single så tro Chatte sju bit dimmet ret så Flow so sick, går ret kare gin Emoji, det liksom bare tager der da But the way they say, der da tun vi hit se Emoji, allo da, tu musin dir get Tu mujil te, kikte, kiste What bit højr, automat Hungry thinking, temp tiste Hitte, what katuras Huktu don't love, tsu natural Bit